Ja, bueno. Nein. Bist du den Mama den du hier und dann der? Jeg tror altså, at den anden, jeg købte den her, den kostede 350 eller andet. Jeg tror, at vi skal købe den anden her ud til. Hey Marius! Marius? Hi! Kan du se det her kamera? Hej Pia. Jeg er lidt varm. Ja, hold jer spise det her, mens det er varmt.